ไรไอ้ปวดซึนก็เจอเราไปประชุมHvordan bevirker det? Det kører bare. Kom Luke, jeg ved, du gerne vil med det her. Kører det kameraet rundt den Det er fint. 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 Det Det er faktisk, den er god nok. Ja, ja, ja. Godt afgået! Godt afgået! Super tight! Stærk, William! Det var på den bane. Men man tager lige de første to sekunder, så tænker man bare, what? Godt spillet. Det er fag! Du er rigtig godt, drenge!
skyder i dem. Godt, August! Godt spillet, Tristan! Kom nu! Kom nu! Nej! Ja. Ryk. Yder Thijs! Tag fat! Super kæmpe gutter! Super William! Super start, GFA! Der er ikke noget der. Så lige op til forvandling. Ja. Var det ikke stærkt, at den lukkede den der på ham der? Det var sgu. Og Tristan! Byd August! Du spark, man! Godt, kom tilbage! Godt, William! Spille! Jeg må lade sig tørke her. Er det ikke her? Hvad? Er det ikke Cornelis, det her? Jo, bare lad ligge det her. Bare ligge det her. Jamen ikke dumt, det er på jorden. Nej, det er lige meget, vi kører bare den. Nå, okay.
Ja, det er dejligt. Det var godt spillet fra, mand. På første berøring. Flot. Sådan, Victor! Der er ikke skidt dommer, mand. Han kaster sig. Flip mig hjem bag en dommer over ham. Flot! Og kæmpe Adam! Nej, man! Godt kommet ned, Victor! Ind med den! Ui, kom nu, mand! Super godt kæmpe, gutter! Stærk, Victor! Adam, godt kæmpe, videre! Flot! Også stærkt af Thijs lige. Jeg står en skyld i hovedet på vin og på Tris. Ja. Kom nu, Tris. Ja, ja. Han har jo ligesom bare, han er jo bange for at få en flænge i øjnene. Han hopper aldrig op. Kan jeg godt se, at du... Kan du godt se prisen? Ja. Stærkt, Adam! Vi kan lige så godt pille målet ud i den ene ende. Vi rammer det ikke alligevel. Nej, det gør den ikke. Der må være, altså man har 10 chancer, og så må det sætte for målet. Du mener, ja. Super, Tristan. Stærk, Tris.
det var helt sygt. Ja, det er helt sygt. Det er helt sygt. Godt sparket, Thaj! Godt, Victor! Sparke! Hvor er det fucking godt billede, Gerfa! Super, drenge! Slut anden halvleg. Kom nu, Adam, nu andre. Øj, der er straffe, der er straffe. Godt arbejde, Adam. Kom nu, drenge. Har du super? Ja, ja. Kom så, Adam! Op til stand! Op! Så stand op og ryst, Adam. Kom op. Videre. Thank you.